Hej, det er Georgina fra Salon Naya Beauty. I dag vil jeg vise en af de håropsætninger, jeg laver i mit hår, når jeg skal til noget fint. Se, jeg har føntørret mit hår for at strække mit afro ud. Men fordi at jeg gerne vil have, at opsætningen skal være højere, så rærer jeg lige mit hår højere op. Jeg vil gerne have, at det sidder højt op, sådan cirka her. Det jeg gør, det er, at jeg bruger det her styling gel fra Africa's Best. Tager jeg sådan, cirka sådan et stykke, og så kommer jeg det her i hårspidsen, eller ja. Ikke hårspidsen, men nede i hovedbunden. Lige her i udkanten. Når jeg har gjort det, så bruger jeg den her brittle brush til lige at rære håret, de små babyhår ned. Men også for at fordele geléen i håret, så jeg ikke bruger for meget gelé. Jeg tager lige min afrokram igen og rærer. Så har jeg sådan en nylontråd. Det er det tråd, man bruger til at lave hair extensions med. Jeg bruger det, fordi at det er det, der får mit hår til at sidde stramt og fast. Hvis jeg bruger en helt almindelig hårelastik, så vil det flytte sig, og jeg vil få sådan en bule her foran. Så jeg samler lige mit hår igen. Og så hvis man synes, at ens babyhår stadig ikke ligger ned, så kan man komme lidt mere gelé i håret. Og så bruge børsten til lige at rære dem ned. Så tror jeg det er der. Jeg rærer lige inden ud. Så tager jeg mit tråd og kører rundt om håret, for at lave min hestehale. Du kan køre rundt, indtil du føler, at det er stramt nok. Så kan du lige stramme det mere, og køre lige et par gange rundt omkring håret. Og så binder du en knude. Sådan. Så saks. Klipper tråden. Så har jeg en hestehale. Men så laver jeg lige en flætning i det.
tager jeg en hårnål. Sådan der. Så sidder mit flætning fast. Her vil jeg arbejde på at få alle de små hår til at lægge sig endnu mere. Så jeg tager min børste. Det gør ikke noget, det stritter lidt her, fordi lige om lidt så sætter jeg noget hår på, som vil gemme det. Se, for at lave opsætningen kan man enten bruge den her Braid Now. Det er den, der også hedder Silky Jumbo. Eller man kan også bruge Expressions. Altså afrohår har forskellige teksturer, så hvis man har sådan lidt mere sådan glattere fro, så skal man bruge Expression, fordi det er mere fint i det. Men hvis mit hår er sådan mere kruset, så jeg bruger Braid Now, og den har det her tekstur. Den her elastik sidder allerede i det, når man åbner det fra pakken. Så det du gør, det er, at du sætter elastikken rundt i håret. Jeg gør det lige sådan for at vise, hvad jeg så gør. Så deler du, altså håret er i to. Og så deler du også den her halvdel i to. Og så snor du håret. Du tager simpelthen håret og snor, og så snor omkring. Sådan der. Så helt til enden. Så langt ned som muligt, som du kan komme. Og så tager jeg to små elastikker for at holde enden. Sådan der. Og det samme gør du med den her. Nu har jeg sådan for at spare tid allerede forberedt. Altså, fordi jeg har en stor pande, så jeg bruger 2 pakker. Så jeg sætter en her. Sætter jeg elastikken rundt omkring mit eget hår. Sådan. Og så tager jeg den anden på den her side. Gør det samme. Så starter jeg og kører rundt omkring håret. Gør jeg sådan her. Slutter den her cirka her. Så tager jeg en hårnål. For at sætte det fast. Det gør ikke noget, du må godt bruge 2. Så tager jeg så en til, og så kører jeg den modsatte vej. Så tager jeg igen hårnål, og så gemmer jeg den lige under. Jeg viser dig. Gemmer det under her. Så tager jeg hårnålen og sætter fast. Så tager jeg en til.
og sætter fast. Så tager jeg så den her. Og det gør ikke noget, at det ikke helt sidder perfekt. Det kan man rette bagefter. Så gemmer jeg den her under. Så den sidste stykke. Nå, den vil ikke rigtig. Prøv lige på at tage den ud igen. Så gør jeg sådan der. Så gør det ikke noget, at der sidder lidt hår her, men der kan jeg bare bruge sådan en ragtail comb, og så bruge den til at gemme det nedover. Så er jeg færdig, og hvis nu det ikke helt sidder som du vil have det, så kan du altid rykke rundt på det og trække nogle af twistene ud, hvis det er det man vil. Så er jeg færdig. Jeg kan lige dreje rundt, så du kan se. Så tager jeg lidt oil sheen. Og sprayer for at give lidt shine. Men voilà. Jeg er færdig. Se her. Så, tak fordi du så med. Vi ses næste gang.